Viggo, det her er altså ikke bare en almindelig blyant. Alle blyanter er lige almindelige. Det siger min far selv. Han siger tit, alle blyanter er nøjagtigt lige almindelige. Nej, det er rigtigt. Far, er det ikke rigtigt, at alle blyanter er lige almindelige? Det er rigtigt, min søn. Alle blyanter er nøjagtigt lige almindelige. Viggo, når man skriver med den her, så forsvinder alt det, man har skrevet. Pist væk. Puff. Ja, pist væk med et viskelæder. Niks og nej, Bette Viggo. Uden viskelæder. Uden noget. Det må jeg fortælle min far. Nej, nej. Den her blyant er der ingen andre end dig og mig, der skal vide noget om. Men jeg har ikke tid til at lege, Topper. Kom nu.